Hej, mit navn er Suri. Vil du gå en tur med mig, mens jeg fortæller dig en historie? Ja, så lad os gå. Hver morgen siger jeg til mig selv, jeg er vigtig. Det hjælper mig med at huske, at jeg er lige så vigtig som alle de andre. Vil du høre om en gang, hvor det hjalp mig i skolegården? Yay, okay. Der var en dag, hvor jeg sad alene på bænken i skolegården. Jeg havde prøvet at lege med de andre, men de havde allerede dannet hold. En klump voksede i min mave. Ske er der bare ikke plads til mig, tænkte jeg, og kiggede ned på mine sko. Men så kom jeg i tanke om noget, min mor havde sagt i morges. Husk at sige det højt, Suri. Jeg er vigtig. Jeg er vigtig. Noget ændrede sig inden i mig, som om mit hjerte lige blev lidt større. Jeg kiggede op og opdagede, at en anden pige også sad alene. Jeg rejste mig og gik hen til hende. Hej, vil du lege? Og lige der, midt i skolegården, begyndte noget nyt. Ikke fordi jeg ventede på at blive valgt, men fordi jeg huskede, jeg er vigtig, og det er hun også.